Hvis du spurgte mig, da jeg var 18, om jeg ville få statsborgerskab, så havde jeg givet op. Jeg har kæmpet næsten 4 år for at få statsborgerskab. I dag så skal jeg til grundlovsceremoni, fordi jeg bliver statsborger. Jeg er super spændt. Begge mine forældre er fra Irak. Jeg er født og opvokset i Danmark, men jeg har ikke fået dansk statsborgerskab automatisk. Altså, jeg tror simpelthen ikke på det, før jeg får det i hånden. Man føler sig jo ikke anerkendt, fordi jeg gør det samme som du og jeg. Jeg betaler skat, jeg arbejder, jeg studerer ved siden af. Ved I, hvor man skal gå ind? Ja. Damn. Jeg har haft det her pas, og jeg har det sådan en lomme. Fordi jeg synes, det var lidt pinligt, så står der alien pas på. Og det betyder jo fremmed. Og det er jeg ikke. Jeg er født og vokset i Danmark, så jeg føler mig ikke fremmed. Jeg har været utrolig skamfuld. Hej. I HF så skulle vi på studietur til Skotland, og der blev jeg ligesom også fravalgt for andre i hele den årgang, jeg var på, fordi at jeg var den eneste med fremmed pas. Så ja, for mig er det symbol på, at jeg er anderledes end alle andre, når jeg ikke er anderledes. Kære alle, velkommen til Frederiksborg Rådhus. De rettigheder, jeg ikke har haft, for eksempel fordi jeg ikke har været dansk statsborger, så har jeg kunnet stemme til folketingsvalget. Jeg vil beskrive det som en meget lang proces. Første gang så bestod jeg ikke indfødsretsprøven, da var jeg 18. Så jeg tog 20 prøver om dagen, så tog jeg til den prøve, og der bestod jeg. Og så sendte jeg min ansøgning. Men så går der faktisk 2 år, før jeg hører, at de har modtaget min ansøgning. Og så går der 1 år med at ligesom forklare, at der går endnu længere tid. Så jeg bruger rigtig meget psykisk energi på at, ligesom at tænke, gør det godt nok? Er det ikke fair, at der også er opstillet en række krav for, at man kan blive dansk statsborger og få de privilegier, der følger med? Jo, jeg synes helt klart, at der skal være krav til, at man skal være statsborger. Ja, så det er ikke fordi, jeg siger, at det skal være en gavebod, og alle skal bare få det, altså, som de har lyst til. Men hvis man kan se, de har gået i uddannelse, de har ikke brugt nogen love. Man kan ikke bare putte alle i en boks. Sign up, Al-Rudi. Jeg fandt ud af, at jeg ville få statsborgerskab juni 2023. Stort tillykke. Tak. Tak. Jeg er utrolig stolt af mig selv, fordi jeg har ikke givet op. Jeg ved, rigtig mange har givet op. Og det er resultatet på, at jeg ikke giver op. Nu er jeg statsborger. Altså, jeg er dansk, ikke? Så det er... Give him the statsborger! Jeg kan ikke slippe af med mig.